hov, når det tror de, Vanne, den går ikke. Bare ind i rækken med dem. Han går efter tur. Jamen, jeg skal... De skal bare ind i rækken igen. Har de ingen køkkultur, hva? De har vist godt af at lære at se, hvordan dannede mennesker opfører sig. De er dannede. Ja, så er de usene imod. Jamen, så er det værre med dem. De er deres med dem. Bare biler de dem ind og komme her og hugge cigarrene fra os, hva? Sådan en høtyv. Og se deres tobakskort. Ja, jeg har ingen tobakskort. Han har ingen tobakskort. Nå, du har ingen tobakskort, hva? Kunden er løs. Så er det derfor, du masser og fløjer, hva? Tror du er skattedirektøren? Nej, jeg er cigarhandleren. Jamen, cigarhandleren? Det kunne du have sagt straks. Vi er cigarhandleren. Ja, vi skal med. Nej, hov. Kom ind. Vi er cigarhandleren. Ja, kom ind. Vi er cigarhandleren. Hvordan er den gamles humør? For jo, så fortissimo. Det var da også pokker til tid om de par cigarer. Den gamle knæve. Ja, det er han jo altid undtagen på vores musik. Ja. Jeg måtte helt ud på Vesterbro, inden jeg fik bid. Så, vi har netop talt om dig i dag. Du tænker for lidt på din karriere. Du skulle interessere dig lidt mere for kontorvæsenet. Og jeg vil ikke sidde i alpakkejakke hele mit liv. Nå. Jeg vil være journalist. Ja. Kriminalreporter. Så. Og jeg kan blive det. Jeg er nemlig næse. Ja. En meget sjældent en.